Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til episode 4 af min Wolfsburg karriere mode serie. Og yes, der har altså lige været et par dage her, hvor jeg ikke har uploadet det. Det er jeg selvfølgelig ked af, og den her video kommer faktisk så sent ud den her dag her. Så det er selvfølgelig ked af, men nu er jeg altså tilbage på sporet igen. Så yes, lad os sådan set bare komme direkte i gang. Vi starter altså med en kamp her mod Schalke 04. Vores første er sådan en rigtig svær modstander i ligaen, og vi kan se, at vi stiller altså også op med en rigtig stærk opstilling her. Schürrle, Virginia, Kruse, Poulsen, det hele. Fuldstændig stærkt hold, vi stiller. Og lad os bare komme i gang. Lad os også starte med at angribe allerede her efter 6 minutter. Det er altså, vi har rent løbet på kanten her. Kommer faktisk godt ind om forsvaret her. Kommer faktisk helt ind til mål, og han afslutter faktisk. Og så går den altså ind til 1-0 til os allerede efter 7 minutter. Og det er altså lækkert at komme foran så tidligt. Schalke, de giver altså selvfølgelig ikke op. Det siger jeg tit, det ved jeg ikke hvorfor jeg siger, at de ikke giver op, men det, ja, de giver ikke op. Og det kan være at se her, de scorer altså hurtigt efter på et faktisk rigtig, rigtig flot mål. Og udligner det altså til 1-1, blot 5 minutter efter, at vi har scoret til 1-0. Her fortsætter vi altså det, at vores målmand faktisk kommer rigtig godt ud der. Kruse kommer fuldstændig fantastisk op til den der, vinder bolden. Kruse, hvad hedder det, Kruse. Draxler er siddet der, sætter den ind til Poulsen, og han sparker den altså ind med det kolde venstre ben der til 2-1 til os. Op i venstre hjørne, og vi er altså foran igen. Her kan I se, at vi ligger et højt højt pres på Schalke her, og det er faktisk Kruse, der går ind og vinder bolden der. Lægger den af til Draxler, der afslutter med venstrebenet og får den sat rigtig godt ind der. Bolden ligger der bag ham, og alligevel får han scoret til 3-1, og vi fører altså med 2 mål nu. Vi fortsætter i anden halvleg her. Her er der spillet 48 minutter, 3 minutter ind i anden halvleg, hvor det er altså Kruse, der løber og kommer fuldstændig fantastisk rundt om forsvarsspillerne der. Løber helt ind mod målmanden, og han får også afsluttet, så bolden rører ind til 4-1 til os, og vi udbygger altså bare yderligere vores føring. Her får Schalke så et frispark på kanten af feltet. Meget dumt, vi giver det frispark væk selvfølgelig, men sådan det. Det er så Geist, der skal tage det her. Og de står altså en hel masse fri derinde over, og det udnytter de altså også. Det er altså Matip, der hopper op der og får reduceret til 4-2 til Schalke. Det sænker os selvfølgelig i. Vi skal op og udbygge vores føring endnu en gang, og det gør vi altså også her, hvor det er altså Poulsen, der bliver sendt afsted. Er en mod en mod målmanden her. Og iskort, så sender altså den der ind til 5-2 til os. Og så tror jeg sgu ikke, der er mere at komme efter den kamp her. Stille og roligt fører vi altså med 3 mål, og der ja, Schalke har sgu ikke mere at komme efter her, må vi sige. Men vi stopper ikke her i hvert fald. Her er det Rodriguez, der vinder bolden. Lægger en smart af til Draxler, der afslutter ud fra med højreben. Rammer desværre stolpen, men heldigvis følger Kruse altså op og scorer til hele 6-2 til os. Og således ender kampen også. Fuldstændig fantastisk spiller også. Og vi får altså vores første store sejr i kampen. Så yes, nu er det altså blevet sidste dag i transfervinduet, og jeg besluttede mig altså for, at vi skulle ud og have nogle nye kanter, fordi vores eneste kanter altså var sådan rigtigt Virginia og så Schürrle, og så selvfølgelig Draxler, der kan spille derude, men ellers har vi faktisk ikke rigtig mere at gøre godt med derude, udover vores unge talent Rodriguez selvfølgelig. Så det vil vi selvfølgelig gøre noget ved. I kan se, at vi sendte en masse bud afsted her. Først var der faktisk en attraktiv spiller i Williams her fra Bilbao, som vi altså byder 4 millioner på, så må vi se, hvad de siger til det. Her har vi også en anden spiller, Valde Diao Keita. Så har vi Lazaro og Jack Grealish. Først så går vi altså ind på Keita her, som vi kan se. De vil altså have 14,5 millioner for ham. Så yes, vi går altså ind her på tilbud, som I kan se, og vi vælger altså først at byde bare rent lige ud 10 millioner på ham, og så må vi se, hvad Lazio selvfølgelig siger til det. Så yes, så går vi altså ind her igen, og vi får faktisk hurtigt svar her, selvfølgelig det typisk sidste transfer vindue dag, og her får vi altså desværre et afslag på vores første tilbud på Williams her fra Bilbao, så vi vælger altså bare at byde 6,5 mil, som de originale vil have for ham, så ja, så vil vi se til det. Og heldigvis så accepterer Lazio faktisk vores transfertilbud på blot 10 millioner på Keita, så vi giver ham altså bare en kontrakt med det samme, og så må vi se, hvad han siger til den. Så fortsætter vi her, og igen, hurtigt svar, og så er der altså godt nyt her til os. Vi kan se, kontrakttilbud fra Keita altså er accepteret. Fuldstændig fantastisk, og vi får altså signed ham med det samme, så vi kan se, hvad vi går ind og gør her. 10 millioner for Keita, I'll take it. Og så må vi se, hvad det ellers bliver til. Vi får også et svar på Williams her. På Williams. Endelig, de siger altså ja til ham på vores transfertilbud på 6,5 mil, og så går vi altså ind og stikker ham en kontrakt i hånden med det samme også. 6 timer mangler der nu. Og heldigvis så får vi altså signed ham her, kan vi se. De accepterer vores tilbud, Bilbao, og han accepterer. Selveste Williams accepterer altså vores transfertilbud, eller vores kontrakttilbud her. Så yes, ham skriver vi altså også under med. Og så var der sådan set ikke mere at komme efter.
for det transfervindue, og vi får altså signet en masse gode spillere for holdet, så det bliver så spændende at se, hvordan de kan udvikle sig i løbet af karrieren selvfølgelig. Og så springer vi ellers bare direkte ind i kampen her mod Ingolstadt og oprykkeren. I skal lige vide her, jeg har faktisk spillet, som I nok ved, jeg har spillet på professionel i karrieren indtil videre. På professionel, hvad hedder det? Ja, I ved hvad jeg mener. På sværhedsgraden, ja, professionel. Nu har jeg altså valgt, fordi vi bankede Schalke 6-2. Det er på en måde lidt, lidt uvirkeligt, kan man sige. Så derfor har vi altså valgt at sætte endelig sværhedsgraden op på verdensklasse. Og vi kunne tydeligt se, at vi fik et meget sværere modstander her mod, altså Ingolstadt, som altså er en oprykker. Altså, de var meget svære at spille mod på verdensklasse lige pludselig, end Schalke var på professionel. Vi kan altså se her, det er altså dem, der har mange chancer. Vi kommer selvfølgelig også på forlidt chancer her, men det er altså dem, der bliver ved med at presse på hele kampen igennem. Vi har selvfølgelig, vi skal heller ikke spille en hel kamp uden chancer. Det er altså Bender, der faktisk laver noget godt her. Kæmper sig faktisk hele vejen, kommer gennem forsvaret der også. Laver nogle lille nogle små lækkerier derude på kanten. Ligger den der ind. Det får vi desværre ikke med ud af. Vi fortsætter igen her, det vi er rinde løbet på kanten. Lægger den der ud til Josef Poulsen. Dribler godt ind i banen, og derinde på midten finder han altså Jung. Men den sætter han så lige ind i favnen på målmanden. Ingolstadt igen er de nede og presse os. Det er dem, der spiller ned på kanten her. Han er helt fri derude. Vi prøver at komme ud og presse det med målmanden. Vi bliver faktisk ude ved ham. Og så sætter vi altså ellers målmanden ind igen. Der er vi altså heldige, at vi har en spiller ind på stregen, der redder den. Det var virkelig tæt på, at det var gået galt det der. Men heldigvis for os får vi den altså reddet. Og igen her til sidst skyder de altså den der bold over mål. Og kampen ender altså 0-0. Så ja, det er sjovt at se, hvor en stor forskel en enkelt sværhedsgrad stigning kan være. Lige pludselig fik vi det meget sværere mod et meget mindre hold, da vi sætter den op på verdensklasse. Men det er selvfølgelig også fint nok. Nu bliver det mere eller mindre mere realistisk, fordi at vi slår Schalke 6-2 er måske en smule urealistisk. Så det er fint nok, at vi kommer ind i den her og får spillet en kamp i hvert fald mod et forholdsvis dårligt hold på verdensklasse, og så må vi ellers se, hvordan det går derfra. Men næste episode bliver altså lidt mere spændende. Nu skal vi altså i gang med Champions League-gruppespillet på verdensklasse. Det bliver rigtig, rigtig svært, men jeg må selvfølgelig håbe, at vores nye indkøb kan gøre en kæmpe stor forskel. I hvert fald fedt, at vi får signet en hel masse spillere i det her transfervindue, og det bliver spændende at følge dem igennem karrieren her. Så yes, det var sådan det for den episode her. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.